Vi er på patrulje i Helmand-provinsen i Afghanistan. Læg mærke til soldaternes våben. Det fine støv sniger sig ind alle vegne, og ikke mindst i mekanismen under kikkertsigtet, det såkaldte mount. Ja, løber nu! Kombineret med oliesmøring og flittig brug, ja, så fungerer det som rent slibemiddel. Noget, som værkstedet her i Sjællandske Brødeskov konstaterede på tusinder af mounts. Nyt er kostbart, og det samme var renoveringen hos den kanadiske producent. Men så lagde smede og finmekanikere hjernerne i blød og udviklede en simpel måde at reparere mountet på. Det her, det er den oprindelige mount, som sidder under sigterne. Under brug, så bliver de efterhånden slidt inde i hullet herinde. Når skytten skød, og der var slør i den, så skyder han, når han så sigtede. Så når han så skød, så risikerede man, at han hang lidt over til den ene side. Så næste gang han sigter, så var den uden for sigtet derude. Så selvom han sigter der, hvor han skal, så har selve indstillingen af sigtet måske rykket sig ganske få millimeter herop, som giver ude på 200 meter, 10-20 centimeter. Så har vi jo så her i siden boret et hul ind, slået et gevind i starten, og så lægger vi en stålkugle ind og en fjeder, der optager sløret, og igen sørger for, at det vip her, det bliver optaget. Sådan at er der en smule slør, så hopper det jo bare, når manden skyder. Og når der så er ro i geværet igen, jamen, så er det tilbage over i den side. Sløret har vi jo ikke taget væk. Der er jo stadig slør, men nu optager kuglen det, så den presser kuglen over, så presser kuglen selve sløret tilbage. Faktisk er den modifikation, vi har gjort, det er, at vi har opnået, at de er lidt mere præcise end originalen. Og for at soldaten ved, at når han får en DK, fordi nogle gange kan man godt få det indtryk, at soldaten på forhånd siger, at det her gamle lort vil jeg ikke have, jeg vil bare have en ny. Men nu kan han simpelthen læse, at det er en modificeret udgave. Nu ved han, at den er altså optimeret. Og efterhånden, som det vil brede sig, så vil folk også vide, at selvom det er en gammel en, så er de i orden, de virker. Stig, Per, Nils og en fjerde håndværker fik ikke alene metoden godkendt og kvalitetssikret. Besparelserne for forsvaret var så store, at den gode idé udløste en præmie på 200.000 kroner til deling. Penge, som er rare, men ellers ikke betyder så meget. Selvfølgelig så er penge jo dejligt. Det er der ingen diskussion om det, men det handler også i meget høj grad om skulderklappet. Skulderklappet har allerede lunet så meget, at værkstedet i Brødeskov er i gang med endnu en simpel forbedring, der kan spare forsvaret mange penge. Vi kan se, at mange sigter på grund af ridser. Og da vi var ude hos soldaterne, så forklarede de, at det fremkommer af, at når de løber, så har de deres våben sådan her skråt ned foran dem. Så ånder de jo tungt, når de løber. Så er sigtet dukket. Hvad gør man så? Så tager man den handske, man har på, og lige kører rundt. Sidder så grus og jord, ja, så ødelægger man faktisk sigtet. Så vi er ved at få fremstillet nogle ringe i samarbejde med nogen nede i Korsør, hvor vi kan sætte et lille panserglas foran. Og det gør jeg jo, fordi i stedet for at smide et optik til 5.000 kroner væk, hvis jeg kommer til at riste, jamen så piller jeg mit UV-filter af og smider væk, og sætter et nyt billigt UV-filter på. Jeg er fra en tid, hvor man sagde, ej, vi må hellere passe på vores ting. Ikke? Så det ærger mig, når man står og tænker, okay, det er millioner forsvaret bruger på at rise. Så det er det næste projekt, hvis det lykkes.